Jeg vil gerne vise William Quist-vindingen. Den her er blevet kendt efterhånden på jamen, de mange gange, jeg har gjort den i Superliga, Champions League osv. Så Quist-vindingen, min egen. Det er jo, når du kommer lidt ud i siden her, og din modstander prøver at fange dig her. Lav lige den her rundt, og så bruger farten videre. Det fede er jo nok, at jeg synes, at jeg bruger farten rigtig meget. At der er måske ikke så meget teknik i den, men der er mere det med, at man lige kommer rundt fartmæssigt. Du har modspilleren her, kommer du her, og så vender du lige hurtigt. Og så er den god til at bevare bolden specielt. Eventuelt kan man også bruge den som kantspiller, når bakken egentlig tror, man er gået lidt tilbage i banen, så vender man lige hurtigt op og kan slå indlægget hurtigt. Så den kan bruges flere forskellige steder.